Vi vil lave et bifurkationsdiagram for den logistiske differensligning. Og til det formål skal vi i første omgang have en skyder, der repræsenterer R-værdien. Så vi aktiverer, eller går op i menuen og finder en skyder, og klikker til tilfældigt sted i tegnblokken, og så giver vi skyderen et navn. Og det er jo nok en meget passende værdi. Vi kan lade starte med en minimumværdi på 0, og en maksimumværdi på 4. Tilvæksten, den sætter vi til 0,001, for at få en passende finhed i diagrammet. Når vi skal lave vores rekursion, så skal det foregå i et regneark, så vi går op i vis. Regneark. Og vi skriver vores næste værdi. Den første værdi i rekursion, det var jo de 0,02. Så den næste værdi, det er jo så, at vi bruger formlen, så skriver vi R gange med 0,02 gange 1 minus 0,02. I celle A2, der skriver vi R gange med værdien af den foregående værdi, og det er jo netop indholdet af celle A1. Så vi skriver R gange A1 gange med 1 minus A1. Vi laver nu ca. 300 kopier af den værdi, vi er til at stå i celle A2. Og måden at gøre det på, det er, at man går ud og fanger den lille firkantede boks nede i hjørnet af cellen, og holder museknappen nede og trækker, indtil der står 300 ude på rækkenummeret. Og det kan da godt gå lidt tid med. Om det lige bliver 300, eller det bliver 290, eller 310, det kommer så ikke så nøje. Men vi skal op i det lag i hvert fald. Og der har vi så lige nok det ramt 300, og vi kan jo prøve at se dem. Hvis vi nu går ned i bunden igen og kigger på de sidste værdier, så skulle vores, med den R-værdi vi har, så skulle vores rekursion gerne have stabiliseret sig på en nogenlunde fast værdi. Og vi kan prøve at trække lidt i ørene op, eller trække i skydeknappen, og vi kan se, at i første omgang så er det stabile værdier, og så var der noget med, at når R'en kom over 3, jamen så begyndte værdierne at svinge. Det vi vil gøre nu, det er, at vi vil afbilde de sidste 50 værdier, eller bruge de sidste 50 værdier til at lave nogle punkter med. Så vi går lige op ad den celle, der hedder cirka 250. Det vi vil, det er, at vi vil vise R-værdien og den tilhørende P-værdi. Så vi skriver lige her, R, altså vores R-værdi, komma, værdien af nabocellen. Og i det her tilfælde, det hedder nabocellen 200, eller A250. Så vi taster enter. Og så kopierer vi den ned til den sidste celle, vi har i vores regneark. Og det var dernede ved de 300. Og det vi rent faktisk har nu, det er 50 punkter. Men fordi punkterne alle har samme koordinat, så ligger de oven hinanden og syner bare som et punkt. Vi bibeholder markeringen over i B-søjlen og højreklikker og vælger egenskaber. Og hvis det er, at man har været så uheldig, at den også viser navnene, så vil der være flueben her, og så vil der stå en frygtelig masse bogstaver tværet oven hinanden herovre. Så er det bare at gå op og slukke her for at fjerne det flueben, der er i vis navn. Det behøver vel ikke i det her tilfælde. Vi skal derimod tænde for den, der hedder vis spor. Vi skal jo have alle punkter, de skal jo helst trække spor efter sig, når vi laver vores diagram. Så vis spor, og vi går op og vælger en eller anden markant farve. Og vi skal have punktstørrelsen gjort så lille som muligt. Så den kører vi helt ned til værdien 1. Og vi lukker ned. Og nu burde vi så i princippet kunne afvikle vores animation. Og vi kan lige første omgang prøve at bare trække i skydeknappen herovre.
og se, hvad der sker. Og vi kan jo se, at i det omfang R, den er mindre end 3, jamen så ligger alle punkter oven i hinanden, ganske vist med større og større p-værdier. Og så her, hen ved 3, jamen så begynder det at, så får vi den første bifurkation, det vil sige, at den deler sig, kurven. Og når vi arbejder videre, så kommer de næste bifurkationer, og så er det, at vi kommer ind i området med kaos. Og så har vi i princippet diagrammet her. Det næste man kan gøre, det er, at man kan zoome. Og nu kan vi se, at vores diagram det ligger mellem 0 og 1. Og der, hvor det er interessant, det er lige før 3 og så hen til 4. Så vi prøver at lave et vindue, hvor vi ser 0 og 1 og 3 og 4 i så stor forstørrelse som muligt. Og det man kan, det er, at man kan gå ind og markere eller pege på y-aksen og holde shift-knappen nede. Og trække den op, og vi kan... gør det endnu vildere her, så den fylder næsten hele skærmen, og så kan vi... tilsvarende manipulere med x-aksen. Og hvis vi kigger på det område her mellem 3 og 4, så... kan vi lige trække ud her og flytte. Til man synes, man har fået et passende vindue. Så kan vi prøve igen at lave vores lille animation. Og inden vi gør det, så kan vi godt se, at det først bliver interessant hen ved 3. Så derfor så kan vi gå ind og ændre på skyderens egenskaber. Og vi kan sige, at skyderen skal starte i 2,5 for eksempel. Og så kan vi højreklikke, og vi kan vælge at tænde animationen. Og nu får vi så et lidt mere detaljeret diagram. Hvis man vil have det endnu mere detaljeret, så kan man sætte hastigheden ned, sådan at GeoGebra så at sige når at udfylde mellemrummene. Og man kan også, hvis man vil, stoppe animationen og så køre, og så afvikle animationen manuelt. Lad os lige prøve at sætte hastigheden ned. Vi går i egenskaber igen til sidst her. Og så kan vi sætte hastigheden ned til en tiendedel. 0,1. Vi sætter til 0,5, så ser vi lige, hvad der sker. Vi tænder animationen, og vi bemærker lige, at når vi bruger flytteknapperne, så får vi renset skærmen, for det er jo kun punkternes spor, vi ser. Så vi går lige sidst her, vi tænder animationen, og så lader vi det være det. Og så kan vi godt se, så får vi lidt større detaljeringsgrad, når vi sætter hastigheden ned.